Hej, jeg vil lige vise jer, hvordan jeg plejer at lave mine strådukker, eller fattigmandsdukker fra middelalderen. En fattigmandsdukke. Jeg har været over og hente noget græs herover i en grøftekant eller bare på en mark. Ja, de findes jo alle steder. Så har jeg bare hævet det op eller klippet det med min havesaks. Og så skal jeg bruge noget snor og en saks. Og så har jeg klippet et stykke stof, hvor jeg har foldet det sammen og bare åbnet herop til hovedet. Og så har jeg noget garn, det her det er uldgarn, til noget hår og øjne. Men vi starter med at dele vores græs her. Så tager jeg noget stykke der, og så folder jeg det sådan cirka på midten. Sådan der. Og så har jeg faktisk allerede min strådukke. Nu synes jeg, den er lige lidt lang, så jeg klipper af, hvis jeg kan få den her til at virke. Sådan der. Så klipper vi lige lidt af. Så har jeg et stykke snor, som jeg binder på heroppe, så jeg får lavet et hoved. Sådan der. Jeg plejer at binde en kællingeknude simpelthen. Og så en omvendt. Og stram det godt, så det sidder fast. Sådan der. Så skal jeg have en også midt på maven. Det er det samme. God gammeldags kællingeknude. Sådan der. Og dobbeltknude, så det holder godt. Så har jeg sådan en strådukke. Så skal der ben. Skal man se, så gør jeg sådan der. Deler dem lige sådan lidt på midten her. Deler her. Og så skal jeg bruge igen et snor til at binde benene. Så binder jeg dem fast her. Og igen dobbeltknude, så det holder godt. Og den anden side også. Sådan der. Så er vi ved at have en krop til vores strådukke. Man kan jo også gå ind og bruge noget af rigtig strå, lang strå, eller bare noget græs eller halm kan jeg også bruge. Så har jeg selve kroppen. Så skal jeg lave nogle arme. Der tager jeg også halvdelen af det her. Og så folder jeg lige lidt rundt i siden. Og så også i denne her side. Skal jeg se, den skal nok være cirka så lang der. Så klipper jeg også lidt af det her væk, fordi det er lidt for langt. Sådan der. Så har jeg armene. De skal selvfølgelig også bindes. Den binder jeg herude, så jeg ligesom får en hånd. Og igen, dobbelt knude. Så tager jeg venter lige med den anden, så tager jeg nemlig min strådukke igen. Og så er det vigtigt, at benene vender den her vej. Så åbner jeg sådan ligesom ind her. Maser godt. Og så vil jeg stikke mine arme ind i kroppen her. Man møfler godt, for at få det til at virke. Sådan der. Og så binder jeg den sidste arm der. Sådan der. Kan man lige folde det rundt. Hvis man skal lave det med børn, så bliver man jo nødt til at hjælpe dem lidt. Men større børn kan selvfølgelig sagtens selv lave det. Så har jeg en strådukke, eller middelalderen, en fattigmandsdukke. I kan selvfølgelig godt klippe alle de her spidser og ender af, så den bliver pæn. Så tager jeg mit stykke stof og møfler ned over hovedet, sådan der. Og væk med det der. Sådan der. Og klipper endnu en gang et stykke snor. Og binder rundt om maven. Man kan jo selv, jeg plejer at binde dem dobbelt, men man bestemmer selv, hvad man kan lide og hvordan man vil have det. Igen dobbelt knude, så det holder godt. Så har dukken fået tøj på. Og jeg synes, min dukke hun skal have lidt hår. Så jeg tager lige noget garn. Og så vikler jeg det rundt om hånden nogle gange. Alt efter, hvor tyk håret skal være. Jeg tror, hun
Hun skal godt med hår her. Vi bruger det hele. Det her det er nogle garnrester, jeg har arvet fra noget broderiarbejde, og det er jo skønt. Sådan der. Ja, så tager jeg den ud af hånden, og så klipper jeg et ekstra stykke og putter ind. Og sådan der. Og igen dobbeltknude. Så holder jeg her, så har jeg sådan en. Og så klipper jeg op herinde i enden. Sådan der. Så kan man jo altid studse lidt. Og så har hun fået hår på. Jeg skal lige have den syet lidt fast, så jeg tager lige et lille ekstra stykke. Og så har jeg min kæmpe brodernål. Den er god til mange ting. Så tager jeg den lige her. Finder jeg noget og gør sådan der. Den var der. Så skal jeg lige gøre en ekstra gang. Så den er bølning. Så binder jeg den fast. Med en knude. Igen. Så sidder håret fast. Og så kan man selvfølgelig lige klippe lidt af det røde her. Så skal jeg se. Sådan der, hvis det går igennem. Det er veldig godt. Så gør jeg det, at jeg stikker ind imellem nogle strå her med nålen. Og så binder jeg en farlig masse knuder. Så får den øjne. Sådan der. Og knude på knude på knude på knude. Nu binder jeg bare lige sådan her. Og så kan vi se de næste i os. Men selvfølgelig, hvis I kan få det igennem uden den her kæmpe nål, så gør jeg jo bare det. Det er bare en hjælp, synes jeg. Sådan der. Så knude på knude. På knude. Og den sidste. Voilà. Så har vi en sød lille dukke, som jeg leger med. Vær hilset, siger hun. God fornøjelse.